Så har jeg gjort det, som, fordi at jeg er skolelærer, og jeg blev klar over, at der var en anden type af børn end vores tempranebørn. At der var børn med specielle behov, ordblindhed, ADHD, lettere grad Asperger, lettere autisme, koncentrations- og indlæringsvanskeligheder, børn, som i den normale skoleverden har store udfordringer, og som forældrene vil gøre rigtig meget for, at man kunne hjælpe dem til en lettere tilværelse. Og jeg kunne se for mig, at jeg kunne stille et projekt op, som kunne vise det, som de centralfamilier derude var tæt med, kunne vise, hvor godt det virker. Jeg kunne ikke vide, hvor godt det virker, men jeg kunne gøre det, så vi kunne finde ud af, hvor godt det virker. Men jeg synes, det var rigtig mange af de familier, der er, som var rigtig glade. Jeg tænkte, det er godt nok mange. Men hvor mange er det egentlig? Så jeg fik fat i nogle mennesker, der hjalp mig med det her, og fik koordineret nogle ting og startede det her projekt op. Og det betyder i dag, at vi har 12 børn, som vi har fulgt igennem 6 måneder. De er interviewet før, lagt ud med det samme. Interviewet efter 1 måned, lagt ud med det samme. 2 måneder, lagt ud med det samme. 3 måneder, lagt ud med det samme. Det hele er fuldt. Alle familier med. Ingen sortering, ingen redigering i videoklip. Og spørgeskema, hvor børnene er fuldt og vurderet vejet under mig. Resultaterne er så entydige og så klare på, at de her børns trivsel, deres indlæring, deres evne til at læse, koncentrere sig osv., er blevet påvirket særdeles kraftigt. Oven i købet er det så heldigt, at det er der, hvor de har størst vanskeligheder. Det er der, hvor de har størst vanskeligheder, at de rykker mest. Det vil sige, at hvis vi nu behandler nogen, og de gode blev rigtig meget bedre, men dem, der havde det svært, de blev stadigvæk med at have det svært. Så er det rigtig pænt ud. Men det er jo lige præcis dem, der har det svært, som jeg ønsker, at det rykker. Og det er lige nøjagtigt, hvad det sker. Så det er virkelig, virkelig interessant.